Vi sidder to. Ene gang. Tak. Afsted. Tak for det. Vi løber ned os. De er inde. Okay. De er allerede inde. Vi løber bare ind og skyder, ikke? Jo. Godt, dreng. Kom ind her. Ja. En ramt, en ramt. Hvor har vi nogen? Vi har en over i højre hjørne, højre hjørne. Ramt to gange. Højre hjørne, ramt to gange. Og en i midt. En nede. Eller hvad? To nede. Højre side, højre side. Ramt tre gange. Højre hjørne. I vinder. Yeah, man. Oh, man. Jeg fik lige to, man. Let's go. Let's go. Hvad er det, jeg så lavet PC? Vi er no names. Modtaget. Et no names. Jeg hiver lige alle sammen op. Var det ikke dumfuck sidst? Hvad gør vi egentlig med skuddet af planke? I venter bare lige hurtigt. 10-4. Jeg skal lige hurtigt. Har vi nogen, der lever dem alle sammen op? Sindssygt. Jeg gør det. Jeg kan godt. Rasmus, samle dit hold herinde. Og så resten af dem, som ikke er på Rasmus' hold, I løber bare lige udenfor. Ja, det er ikke død, så det er I. Modtaget. Det der er egentlig også lort, at vi næsten ligner hinanden også. God damn. Det er godt, vi har masker på. Ja, kom herover, Rasmus, med dit hold. Er du oppe her? Yes. Ja, jeg er oppe. Sindssygt. Hvad mangler I et skud? Jeg har affyret... jeg har 11 og 12. 11 og 12, det er 23. Så jeg skal, have 27, siger jeg. Jeg skal have 15 skud for jer til. Og her? Jeg skal have 3. Sindssygt. Jamen, nogle af jer mangler liv. Så er det nu. Nix. Jeg tager, tager venstre planke. Gutter, hvor er I? Venstre planke. Gutter, der kommer en højre, en midt. En venstre også. To højre. Ja, jeg er nede. Ja, pas på over for venstre så. Okay. En venstre. En kommer herover. Jeg kommer. Stærkt. En tilbage, en tilbage. Jeg har 100 liv. Ring, hvis I taber, I går. Astrid. En midt. To, den ene går to venstre nu. To midt. Er den nede? To højre. Der er en over med mig, højre side. Han gemmer sig i hjørnet, han gemmer sig i et hjørne. Han løber her. De er to højre, to højre. Midten nu, to midt. De går sammen. Og en kommer fra højre venstre. Ej.
39, 90. Ja, godt til, kom op. There you go. Skal jeg bare blive her, eller hvad? Få mig op. Jeg har 40 skud. Får jeg på pladserne hurtigt? Kom. Yes. Prøv lige to skud, når jeg skud. Ja, skal vi ud igen, eller hvad? Nej, du fik ikke skud nu. Oh. Jeg står over i højre hjørne. To venstre. Ja, det var nok det forkerte, der kom til at give dig der, var det ikke? Jo, det var det. Jeg er stadig ved at få skudet, mand. Hallo, jeg skal lige skynde jer anden. Hallo? Ja, bare kør. En tager midten. En nede. Hvordan kan jeg ham det? Nej, der er jeg ikke. En midten stadig. En herovre på venstre. En bakke. En kommer over i højre. Venstre hedder venstre. Nej, bare kan den højre, det er rigtig højre. Jeg har venstre flanke, vores venstre. Der står en venstre. En lige den til højre for dig. To nede ved mig. Jo, ja. Sidste er gemt sig. Fuck, man, jeg har kun 20 skud. Har ham. Fik jeg lige seriøst alle tre? 1-1. Stabilt. 1-1. Løb ud med. Ja, vi kan ikke komme ud. Nej, vi fylder. Jeg har så både fået pistol og armor. Jeg skal bare få en skud. Jeg har... Jeg mangler 6 skud. Ser det ud til 32 plus 12. 14. Hvad med liv? Liv. Hvad siger du, jeg gør? Er I klar, I tre? Ja. Vi er klar. God weekend. Ja, lige måde. Der står en højre et eller andet sted. En ude ved venstre. Han står sådan i boks. Ja. Tag midten. Der er to midt. En ramt midten. En over venstre midt, en midt. En kom med Russian. En lige foran. En rusher dig, pas på ud til den. En nu. De to en. To midt. En ramt. Forreste box. Ej, vi tog nede. Det røde videre. NEJ! Kanel klar, det røde. Ja, det er fint. Damn! Damn, det er nemt det her! Yes. Ej. Hvordan clutchede de den der? Hvor mange liv har du tilbage her? GG. Hvad? Hvor mange liv har du tilbage? 50. G.
Kan jeg få et revive? Jeg er 5. Jeg har mig så en af jer sindssygt, synes jeg, men herovre højre side, højre side. Fæk ham. Svæv! Har vi vundet? Fuck, jeg er sindssyg. Papa sindssyg!